Nu har jeg lige testet den helt nye Avenge X her, Air Venturi. Og som I kan se, det er en kaliber 4,5 mm eller 177. Kammen her, den kan man justere op og ned. Bagkappen herom, den kan man så også justere. Her der er der metal Picatinny skin hernede til montering af en bipod eller hvad man nu vil have. Det samme herop, der er Picatinny skin, den er udfræst i det samme her. Så er der så aftrækkeren på den nye her, den er justerbar, både hvad angår hvor meget, det er jo en to stage, så hvor meget den skal have inden den går, hvor meget efter, vægten og alt det hele kan man indstille på den. Så kan man flytte håndtaget, hvis man er venstre hånd, så kan man skrue den af herover, flytte håndtaget over på den anden side. Og så har den her, som er vældig smart, en lille hurtig omskifter mellem lav og høj kraft. Her i bag, der kan du justere hammerfjederen, hvor hårdt hammeren skal slå. Nedenunder her, når man åbner den her, kan du justere trykket i regulatoren. På den måde kan du fintune den til at skyde så præcist som muligt med de hagl, man nu foretrækker. Jeg har overhovedet ikke stillet på den. Jeg har bare pakket den ud, flyttet min kikkert over på og skudt lidt med den. Og altså her, bortset fra den deroppe, så vidt jeg husker, så sidder der 7 eller 8 skud hernede i. Det kan godt være, det er 7 her, og så en, der lige røg det op. Og det er uden at justere noget som helst. Det er sgu okay. Den skulle så lige have været justeret ind, så den sad lige i midten, men det er jo lige meget. Det er jo bare for ligesom at, nu skifter jeg mellem nogle forskellige hagl. Dem, der skød bedst her, faktisk sådan noget som slugs, der prøvede jeg i nogle 13 grains og nogle 16 grains. De skød altså også lige så godt som det her. Det her, det er jo kun lige fra 10 meters afstand. Men når alle havlene sidder inde for en ært på 10 meters afstand, så synes jeg, det er okay. Og så kan man så fintune den endnu mere, hvis man finder de havl, den skyder bedst med, eller dem, man foretrækker at skyde med, og så kan man så prøve sig frem og finjustere den ind. Der er ikke noget til, at de er blevet meget populære, de her Air Venturi her, fordi man får rigtig meget for pengene. Løbet her, der er der mulighed for at skrue en lyddæmper på, men selve løbet er faktisk også lyddæmpet i sig selv. Og ellers så fylder man jo bare tryk på 300 bar her med en handstus der. Og det kan man gøre fra en dykkerflaske, eller man kan købe en pumpe. Hvis man køber en 7 liters dykkerflaske, 300 bar, så har man til rigtig mange opfyldninger. Og skyder man med lette havl, så har man så sådan en oppumpning her. Der kan man få helt op til mellem 50 og 70 skud. Alt efter hvor hårdt man sætter den til at skyde. Men ofte så vil man, hvis man skyder med almindelig havl, og man vil have den til at skyde så præcis som muligt, så skal den ikke være skruet helt op. Sådan er det typisk i hvert fald, at for høj hastighed, det giver lidt ustabilitet. Skyder man med slugs, der er lidt tungere, jamen så kan det godt være, at man skal skrue lidt op, så har man også noget mere kraft og præcision på længere afstand, hvor de almindelige diabolohavl, de mister hurtigt pusten. Så vil man ligge og skyde på 40-50 meter, så er det slugs, man skår i, og så kan det godt være, at man kun får 30 eller 40 skud per opfyldning. Og for et PCP-luftgevær, hvor du har muligheder for at justere alle de ting, som du kan her,
Den fås også i, skal lige siges, i andre versioner med træskæfte, i en taktisk version, og man kan få dem i versioner, hvor i stedet for at du har den her cylinder, så har du en flaske, altså en tykkere, hvor skæftet ligesom er åben her, så har du en tykkere version. Så fås i mange forskellige udgaver. Men den her version, en syntetisk justerbare skæfte her, fra 5.500. Og det er et godt køb, vil jeg sige. Fordi man skal op i nogle af de meget dyre modeller, før du har alle de justeringsmuligheder, som man har på dem her. Og den lille smule, jeg har skudt med det her, aftrækkeren er god. Præcisionen fejler absolut ikke noget. Skal man op og finde tilsvarende vejrauk eller FX Airguns eller lignende, der har de her justeringsmuligheder, så er man altså også langt op over det dobbelte af prisen. Jeg har selvfølgelig siddet og kigget lidt på YouTube og sådan noget, og kan se dem, der rigtig har brugt tid og rigtig finjusteret og sådan noget der. Altså, det er nogle imponerende grupper, de kan få ud af det, hvor på 45-50 meter, der laver de stadigvæk grupper, altså der hvor alle skudene sidder inden for det sorte. Når gruppen er sådan der på 10 meter, jamen, så uden vind, så vil du også kunne sætte alle skudene inden for det sorte her på 40 eller 50 meter. Så det er absolut et fornuftigt luftgevær. Air Venturi Avenger Guldpop-version. Det er altså i en kaliber 22, altså 5,5 mm. Som I kan se. Lille handy sag her.